Skipper, kan du sige hey, hey, hej. Skipper. Hey, hey, hey. Hej. Hallo. Hallo. Hvad er røget ved dig? Ej, det lyder det. Prøv at gøre det igen. Okay. Hey, Skipper. Kan du sige, say hey, hey, hej. Jeg kan huske, da jeg var det, så det Skipper. Hej, Skipper. Så sagde man, hej, Skipper. Gå nu med. Hey, Skipper. Hej. Hvad siger hej, Skipper? Hej, Skipper. Hey. Hej, Skipper. Prøv at spise den her. Skipper. Hey. Hej, nu, Skipper. Kan du sige det her? Sig det her. Hey. Den gider ikke mere. Virk nu. Batterierne er gået ud af den. Ja. Nej, det er ægte. Line, prøv at gøre det. Prøv at